Nej. Hvad er du for en? Dragæg. Sidste gang, der fandt vi magisk glimmer til at holde dig varm. Og nu ligger du fint her i gryden. Men jeg tror stadig, at vi mangler noget. Hvad kan det være? Hvad kan det være? Jeg har en idé! Hej Andrea! Hej! Godt at se dig! Det var lige dig, jeg havde brug for. Kom, vil du have et glas følelsessaftevand? Rigtig gerne. Kom, bare sæt dig her. Tak. Det her, det er følelsessaftevand. Og det kommer fra følelseskilden, som der ligger lige derovre. Hver dag, så laver den ny saft. Det smager altid af følelser er godt. I alle følelser er gode følelser. Vil du smage? Det vil jeg gerne. Skål. Skål. Hvad synes du, det smager af? En lille smule af spænding. Ja, det kan vildt godt smage. Det her, det er det blå dragæg, som jeg fandt ude i skoven. Og grunden til, at jeg har hidkaldt dig, også fordi jeg rigtig gerne vil være sammen med dig. Men det er også fordi, at jeg skal finde ud af, hvordan at man passer på sådan et. Og så havde jeg brug for din hjælp, og også hjælp fra en til. Men det er en af mine venner, men jeg kan ikke huske, hvad de hedder, fordi det er så svært med menneskesprog nogle gange. Men jeg kan gåde om dem. Det er ligesom en tohjørning. Det var 7. 2. Men mindre. Og ligesom en 10-hjørning. Men meget mindre. Kunne det ikke måske være en enhjørning? Gud, jo! Det var lige det. Kom, lad os da ud til dem. Okay. Hej, enhjørning! Hej sol og solskin. Synes du også, enhjørningen ser lidt trist ud? Vi kunne spørge, hvad der var galt. Hvad er der galt? Jo, ser I. Jeg har altid vidst, jeg var en enhjørning, men jeg har ikke noget horn, så folk tror bare, jeg er en hest. For de kan ikke se mig indeni, ligesom jeg kan se mig selv. Det kender jeg godt. Vi kan hjælpe dig, hvis du har lyst til det. Ja! Godt, vi kommer tilbage. Hej, ses. Hej. Vi ses igen. Det her, det er portalen til Hulter til Bulter-verden. Det er derinde, hvor at alle de glemte ting, de forsvinder hen, når man ikke kan finde dem mere. Kom.
Ja, vi fandt dem. Godt fundet, Andreas. Ej, igen enhjørning. Ej. Vi fandt ikke et horn, men det er fordi, du allerede har et. Det forstår jeg ikke. Jo, ser du? Prøv at se. Du har jo dit pandehår, og det kan vi jo få lavet om til et horn. Ja. Hvad så her? Det er så smart. Ja, det er flotte. De er sådan helt vildt fine. Ja. Fedt. God. Men det er fordi, jeg har den sidste i. Jamen, jeg ved godt, det er flot. Wow! Ja! Ja! Tak! Ja! Godt, vi kunne hjælpe. Men vent lige, var der ikke også... var der ikke noget, vi har glemt? Det var jo det der med det blå drageæg. Nå ja! Det er fordi, enhjørning, at vi fandt sådan et rigtig fint blåt drageæg ude i skoven. Men vi ved bare slet ikke, hvordan man passer på sådan lidt. Så vi tænkte, at du kunne hjælpe. Heldigvis ved os enhjørninger en masse om kærlighed. Det er lige det, der skal til. Jeg vil gerne hjælpe til. Jeg har allerede en masse selv. Men jeg får nok brug for meget mere. Her har et af mine magiske enhjørningehår. Tak. Hvor er det fint. Mange tak for det. Vil du med hjem til mig? Ja! Andrea, vil du have et lift? Se, en cykelhjelm. Hvor heldigt. Sikkerhed er vigtigt. Ja! Og nu. Ja. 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 Bjergbestigning. Okay, og så her, så pas på, for der er en gren. Ej, se, der er en helt flot derovre. Det er enhjørning. Lige derovre. Det er flot lige der. Ja. Kom, jeg skal videre. Nå, I er så søde. Så er vi der. Skal jeg hjælpe dig ned igen? Ja, tak. Okay, du kan tage det ene ben over på den anden side, og så kan du rushe. Klar. Whee! Så. Tak for turen. Skal jeg tage cykelhjelmen igen? Ja. Så kan vi jo hænge den på et andet træ. Ja. Så. Jeg finder et træ senere. Tusind tak for hjælpen. Tak for det. Du ville hjælpe for mig. Altid. Det var så hyggeligt. Det var det. Vi ses snart igen. Ja, det er godt. Vi ses igen. Hej. Hej hej. Vi ses. Smager det godt, enhjørning? Ja. Dejligt. Nu lægger jeg dit magiske hår ned til drageægget. Så. Hvor det skinner. Det var så godt, at vi kunne finde ud af, hvad drageægget havde brug for. Og så også gøre enhjørningen glad. Det er altid så godt, når man kan hjælpe hinanden. Det gør vi altid her i Trylleskoven. Vi ses næste gang. Hvad så, enhjørning? Skal vi ride en tur? Ja.